Central til alle enheder. Kritisk melding. MS. Kode 3 ryk ud. Blåblink gennem byen, sirener skærende. Ingen tid at vente, vi sætter hurtigt af. Fra første melding til den sidste patient. Nightlight lige MS, vi er altid klar. Under Antonio tager styringen med ro. Viser vejen frem, når presset bliver stort. Notro Christina holder fokus hele vejen. Står fast for holdet hver eneste dag. 03 Frank svarer radioen, vi er på vej. Motoren brøler, vi giver aldrig op. Diana står klar med hjertet på rette sted. Når håbet er lille, giver hun det tilbage. Robert holder hovedet koldt i enhver situation. Løfter hele holdet med erfaring og passion. Ingen står alene, når vi er på vagt. EMS i Nightlife, vi kommer med fuld kraft. Det er jo ikke så. For når det når Nightlife, MS, vi står som et. Antonio, Christina, Frank, Diana, Robert, hele holdet frem. Blå blink lyser hele byen op. Vi giver aldrig op. Vi stopper aldrig. Respekt, loyalitet og sammenhold. EMS i Nightlife. Stærkere end stål. Vi jagter ikke berømmelse, vi jagter håb. Vi redder liv, det er vores løfte. Når radioen kalder, svarer vi med det samme. For Nightlife EMS svigter aldrig. Når sirenerne forsvinder i natten, står ingenting tilbage. Antonio Christina.